hedder Peter Østrup. Jeg er læge og har de sidste 3 år været inddraget i en forældremyndighedssag først, og så en samværssag ved Københavns Statsamt, og blev for 1 år siden via morens advokat beskyldt for incest over for min datter. Mit navn det er Finn Blomsterberg, og jeg er 50 år gammel. Jeg har haft en samværssag kørende, hvor jeg har været anklaget for incest. Og jeg har sidst set min datter den 3. april 1995. Jeg hedder Peter Hagen. Jeg kører hyrevogn, og jeg er 37 år. Og jeg har ikke set mit barn i 15 måneder. Startende med en falsk beskyldning. Ikke direkte om incest, men om overgreb på mit barn, kunne man kalde det. Flere tusind forældrepar kan ikke finde ud af, hvordan de skal dele som børnene, efter de er gået fra hinanden. Nogle af disse sager udvikler sig til en regulær krig med beskyldninger om både vold og incest. Den ene uge, der var der faktisk 5 fædre, der ringede mig og forklarede, at de var blevet beskyldt for incest. Flere og flere fædre anklages for incest og meldes til politiet. Samtidig så føler vi jo, at vi bliver brugt i et spil omkring samværsret med børn. DR-dokumentar har fulgt myndighedernes behandling af disse 3 sager, der alle er endt med, at faren er blevet beskyldt for seksuelt misbrug af sit barn. Sagerne tegner et billede, hvor almindelige principper om retssikkerhed ikke gælder. I disse sager er det den samme myndighed, der indsamler oplysninger, iværksætter undersøgelser og til sidst udfærdiger dommen. Nu skal jeg ud til familie. Familieplejen i Rødovre til overvåget samvær. Det kommer man ellers kun til, hvis man er en direkte voldstrussel eller bortførselstrussel. Det skal være sammen med datter. For 3 år siden så Peter Østrups verden helt anderledes ud. Hans datter boede skiftevis hos ham og moren, og de havde fælles forældremyndighed. På et tidspunkt ønsker moren at få forældremyndigheden alene. Men efter forældrene har været igennem en børnesagkyndig undersøgelse, hvor de begge findes egnede, får Peter Østrup i første omgang forældremyndigheden. Jeg skriver med det samme og ringer med det samme til moren og hendes familie og tilbyder stop og tilbud om alt, inklusiv genindførsel af forældremyndighed. Under forudsætning af, at vi fik noget hjælp til at komme i gang med at snakke sammen med henblik på barnet. Samtidig skriver morens advokat en stævning til Østre Landsret og anker dommen. I landsretten mister Peter Østrup forældremyndigheden. Forskellen er, en ting det er, at i byretten gik moren imod det anbefalede fra den børnesagkyndige udvidet samvær, og i landsretten gik hun ind for udvidet samvær. Men efter kort tid vil moren alligevel ikke være med til det udvidede samvær. Hun beder Københavns Statsamt om at ændre vilkårene. Hendes begrundelse er blandt andet, at hun mener, Peter Østrup er voldelig over for barnet. Men Statsamtet siger nej. Peter Østrup skal fortsat have ret til udvidet samvær med sit barn. Efter nogle måneder skifter moren advokat. Kort tid efter beskyldes Peter Østrup for at misbruge sin datter seksuelt. Jeg er, og alle er selvfølgelig, når de får sådan en beskyldning, dybt rystet. Fordi jeg ved, som lad os sige, den eneste person i verden, at den er falsk. Hvis min datter var lidt større, så vidste hun det også, ikke? Der er man selvfølgelig rystet i sin grundvold. Beskyldningerne fører til gennemførelsen af en børnesagkyndig undersøgelse.
En sådan undersøgelse gennemføres af en psykolog eller psykiater, og den består simpelthen i, at barnets samvær med forældrene følges i nogle timer af disse fagfolk. Om lidt sker der noget, der får betydning for Peter Østrups fremtidige samvær med datteren. DR Dokumentar har vist optagelserne for psykiateren Svend Rasmussen. Og det skal understreges, at Svend Rasmussen kender Peter Østrups sag. Jeg synes, det er en umenneskelig behandling, han er blevet udsat for. Men barnet blev altså også udsat for en umenneskelig behandling. De skjulte optagelser og den børnesagkyndige undersøgelse af Peter Østrup og hans datter vender vi tilbage til. Peter Hagens kone forlader ham i foråret 1995. På det tidspunkt er deres datter 8 måneder gammel. I de første måneder efter bruddet ser han barnet 2-3 gange om måneden hjemme hos moren. Exiten fra ægteskabet var jo ikke ligefrem morsom. Jeg blev fyret fra et job, jeg havde haft en uge. Og næste dag gik jeg så, simpelthen fordi Tovej var begyndt at sætte sig på hanen og hyle hver gang Lotte og jeg skændtes. Og det mente jeg ikke var godt for Solvej. Et par måneder efter bruddet sender moren ham et brev med en opfordring om at gå til psykolog. Hun synes, han virker ulevægtig. Via de samtaler, både med en enkelt psykolog og med i en gruppe, fandt jeg efterhånden ud af, at det hele havde jo ikke været min fejl i ægteskabet. Og jeg fandt ud af, at jeg fik mere selvtillid til simpelthen at stå på, at jeg skulle være far for Solvej. Efter bruddet med Peter Hagen møder hans tidligere kone en ny mand. Parret flytter til Nordjylland, og de får et barn sammen. På grund af den store afstand mellem København og Nordjylland, må parterne lave en aftale om Peter Hagens fremtidige samvær med Solvej. Jeg skarver næsten over det, men det var jo altså 7 timer hver 3. til 4. uge med nogle telefonsamtaler imellem. Men min mening med det, min forståelse af det, der foregik den aften, vi aftalte det, det var, at det skulle vi da hurtigt forlade, hvis det gik godt. Det var vores oplevelse, at det ville nok ikke gå særlig godt, hvis han havde hende alene. Og så var det vores, det var vi enige om, at så var det bedre. Men så var det bedre, at han kom her, og så selvom han opførte sig, selvom han virkede aggressiv, og selvom det var træls, og selvom det tog de her søndage. Hvis det så betød, at Solvej, vi var simpelthen slet ret bange for, at hun skulle lide overlast, blive udsat for omsorgssvigt. Den 10. august 1997 er Peter Hagen så utilfreds med samværet hjemme hos Lotte og hendes nye mand, at han beslutter at tage datteren med på en heldagstur i området. Den tur fører til en politianmeldelse for incest, og til at Peter Hagen af en læge bliver betegnet som sindssyg. Det var vores oplevelse af Peter, at han var helt fra den. Og det er ikke særlig betryggende, at ens barn er blevet taget med af en mand, som virker helt ud af sig selv. Fordi det stiller spørgsmål til ham, så kan man få nogle meget grimme tanker. Lotte Østergaard beslutter at køre ud og se, om hun kan finde sin datter og Peter Hagen. Hun ser hans cykel ved legepladsen i Tranum, men hun tager ikke kontakt. Nej, det gør jeg ikke. Jeg ser hans cykel. Jeg kan genkende den, når den står et sted. Og så siger jeg, så er han her. Og så kører jeg min vej, fordi jeg vil ikke skabe en konflikt. I stedet kører Lotte Østergaard ned til stranden og går en tur. Da hun er på vej tilbage, får hun problemer med bilen og standser. Og så kommer han pludselig cyklende af solen og siger, der er altså gået nogle timer i mellemtiden. Og så kommer han cyklende med hende, og solen råber, der er min mor. Altså, så går jeg selvfølgelig hen og snakker med dem, og der kan jeg se, at Solvej har det meget, meget dårligt. Altså, Lotte ville jo absolut have, at jeg skulle køre hjem med Solvej til derhjemme, og hun intimiderede ovenkøbet Solvej og spurgte hende, om hun ville hjem. Og det var jo hen i vejret at spørge et 3,5 års barn om det. Så sagde jeg simpelthen, nej, vi kører videre.
Jeg har lige lovet Solvej, vi skal hen og kigge på noget fodbold, der foregår derhenne, så nu skal vi hen og kigge på fodbold. Og det gjorde vi så. Lotte var ikke særlig tilfreds, for at sige det mildt. Da de 7 timers samvær er forbi, afleverer Peter Hagen Solvej til Lotte Østergaard. Hun er normalt sådan meget, meget livligt barn, er meget udadvendt barn, er meget glad som type. Så det er helt forkert. Og jeg indtager, at han fornemmelse af, at der er et eller andet ved hende, der er helt unormalt. Og så på et tidspunkt siger hun, at han piller mig i numsen. Samme aften kører de Solvej ind til vagtlægen i Brogst. Og vi snakker med ham. Og han kigger på hende. Og han bliver også meget kigge på hende, og så siger han til mig, jeg synes, hendes skede ser for stor ud, men der er jo ikke noget sæd, og der er jo ikke noget blod. Så der er vist ikke rigtig noget at gå videre med. Men synes, og så spørger han mig, om jeg synes, om hun plejer sig sådan ud, så siger han, det ved jeg jo ikke. Jeg plejer ikke at gå og kigge mit barn på den måde. Vagtlægen udtaler efterfølgende, at Solvej efter hans skøn ikke fejler noget den 10. august om aftenen. Men Lotte Østergaard er bekymret for sin datter og kontakter sin egen læge. Han sørger for, at Solvej bliver indlagt til observation. Samtidig skriver han en erklæring til Nordjyllands Statsamt. Heri betegnes Peter Hagen som sindssyg. I erklæringen skriver lægen blandt andet: jeg finder det helt uforsvarligt at lade en mindreårig eller en 3-årig pige være alene med denne person, uden at der er en anden voksen til stede. Han er syg og personlighedsafviger i en grad, at jeg ikke mener, han i en overskuelig fremtid vil kunne klare sig selv. Lægen har aldrig mødt Peter Hagen og har ikke haft adgang til hans lægejournal. Vi vil gerne have interviewet lægen om erklæringen, men han har ikke ønsket at medvirke i dette program. Peter Hagen bliver meldt til politiet for incest, og Nordjyllands Statsamt forbyder ham at se Solvej. Jeg bliver temmelig vred. Jeg reagerer energisk, kan man sige, på jeg tog det et par uger. Fik jeg banket en masse erklæringer over jorden. Jeg fik banket et skrift sammen, som jeg sagde først, stump for stump pillede tingene fra hinanden. Finn Blomsterberg og hans samlever bryder med hinanden i 1990. På det tidspunkt arbejder han i England. Konflikten mellem parret forværres gradvist. Ofte nægter moren at lade ham være sammen med barnet. Det fortsætter hun med, også efter han er flyttet til Danmark med sin nye kone og deres børn. Og jeg prøvede hele tiden at tale min vej ind igennem på at få en løsning på det her ved at ringe, men jeg skulle hele tiden ringe tilbage. Og derfor så jeg kun min datter en cirka 4-5 gange i 92. Den sidste gang var august 92. Når jeg tog stilling til, at jeg skal være sammen med Finn, så har jeg accepteret, at han er en anden barn. Så det er ikke op til mig at se, hvis han kan sige, hun er, eller hvis han kan ikke. Og også, da hun var hos os, jeg så, at det var ingen problem, og hun var glad, og hun var meget nemt. Og så jeg støtter ham meget, fordi jeg tror, det var rigtigt, hvad han gjorde. Sagen ender i fogedretten, fordi moren ikke vil udlevere barnet til samvær. I fogedretten skal moren så forklare, hvorfor hun ikke vil lade sin datter være sammen med Finn Blomsterberg. Finn Blomsterberg har foreløbig været i fogedretten 25 gange. Jeg vil kalde det vedholdenhed, men jeg mener, at når jeg har, og min datter har ret til at se mig, så mener jeg også, at den anden forælder skal acceptere det faktum, at vi har det samvær. Men det ønsker vedkommende ikke, og derfor bliver jeg nødt til at gå fogedretten. Fogedretten pålægger moren at udlevere barnet, men det nægter hun. I begyndelsen idømmer fogedretten hende dagbøder, hver gang hun ikke udleverer barnet. Men da det ikke hjælper, beslutter fogeden selv at afhente barnet. Ved en af disse fogedforretninger er morens advokat Jytte Thorbæk til stede. Da vi kom derud sammen med fogeden og en repræsentant for de sociale myndigheder og mig selv, så kom Jytte Thorbæk også løbende i møde
Og ude på gårdspladsen råbte hun, hvorfor vi ikke havde taget politiet med os i forbindelse med sagen. Det var jeg temmelig rystet over, fordi det her det handlede om at få et samvær til at fungere på en god måde, både for moren og for barnet og for faren. Og så undrede det mig meget, at man havde den attitude til sagen. Finn Blomsterberg bliver ikke mindre rystet første gang, han møder advokat Jytte Thorbæk i fogedretten. Så vi kommer igen i fogedretten den 29. juni, hvor moren så har skiftet til en ny advokat, der hedder Jytte Thorbæk. Og under det fogedretsmøde var der ikke lagt fingrene imellem, for der blev det forklaret klart, at de mente, at jeg haft et incestuøst forhold med min datter. Når der taler om overgreb på børn, så har moren og andre, der kender til sagen, pligt til at underrette socialforvaltningen. I virkeligheden er det jo en kommunal opgave, hvis der er, mistanke om seksuelle grænseoverskridende handlinger over for et barn, så skal forældremyndighedsindehaveren jo ret henvendes til socialforvaltningen, og socialforvaltningen skal undersøge, om det er foregået, og skal også tage stilling til sammen med moren om, eller forældren, om der skal foretages politianmeldelse. Men hverken moren eller advokat Jytte Thorbæk anmelder sagen til socialforvaltningen. I stedet sender de beskyldningen om incest til Københavns Statsamt, og beder Statsamtet om at ophæve Finn Blomsterbergs ret til samvær med barnet. Og så er det altså op til Statsamtet at sørge for, at socialforvaltningen bliver informeret. Kontorchef Lone Hørup Knudsen udtaler sig ikke om konkrete sager, men kun om de generelle problemstillinger, som dette program rejser. Om samarbejdet med de kommunale myndigheder i disse sager, siger hun. Der er normalt ikke noget samarbejde med de kommunale myndigheder, hvis de kommunale myndigheder ikke er inde i sagen i forvejen. Medmindre vi har den situation, hvor vi bliver meget urolig for et barns velfærd, for så lever vi jo så op til vores forpligtelse med at indberette. Hvor mange indberetter I? Der er måske 2 om året. Selvom Finn Blomsterberg er beskyldt for incest, så undlader Københavns Statsamt at informere socialforvaltningen. Hvis det er en anklage mod en af forældreparterne, som handler om vold eller en incestuøse forhold, så skal der selvfølgelig en nøje politimæssig undersøgelse til. Og den bliver efter min mening også nødt til at ligge i et politimæssigt regi. Men det stiller Københavns Statsamt ikke krav om. De beder ikke moren om at sørge for, at sagen bliver anmeldt til politiet. I stedet iværksætter Statsamtet en børnesagkyndig undersøgelse, der har som formål at finde ud af, om Finn Blomsterberg er seksualforbryder eller ej. Hvis barnet i sin adfærd og ved en lejeobservation eller så videre viser, at det har været udsat for nogle grænseoverskridende handlinger og dermed har det dårligt, så kan vi godt sige, at vi kommer ind og vurderer det. Ja. Er det ikke normalt anklagemyndigheden, der vurderer den slags sager her i landet? Det vil det være i forhold til det strafferetlige system. Holder I så ikke de her sager ud af det strafferetlige system? Nej, det gør vi ikke. I indberetter dem jo ikke? Nej, det skal vi da heller ikke. Bør man gå ind og indgive en politianmeldelse, når der kommer sådanne beskyldninger? Altså som jurist og af hensyn til straffesagen, så vil jeg jo nok sige, at det i og for sig er meget vigtigt, at politiet kommer ind på et tidligt tidspunkt, fordi ellers vil barnet jo have talt med så mange andre, så det kan være vanskeligt at få en umiddelbar forklaring fra barnet. Barnets forklaring vil have farvet alle de samtaler, det har haft med andre personer. Den fremgangsmåde, som Københavns Statsamt bruger, kan altså være ødelæggende for en eventuel senere politiefterforskning. Vi spurgte derfor Civilretsdirektoratet, om statsamterne kan undlade at sørge for, at disse sager bliver meldt til politiet. Det vil man ofte henvise forældrene til at gøre. Kan man starte en sådan undersøgelse, uden at den er meldt til politiet? Det kan man vel godt tænke sig i enkelte sager, man gør. Det tør jeg ikke udelukke. Men jeg kan kun sige, at udgangspunktet er, at forældrene anmelder det til politiet. Udgangspunktet er altså, at incestbeskyldninger skal meldes til politiet. Og der er der også stor forskel på, hvordan politiet og Statsamtet undersøger sager om seksuelle overgreb på børn.
Vi forsøger at skaffe baggrunden hjem, og det kan være oplysninger fra læger, altså hvis der er noget fysisk skidt fysisk overlast. Det kan være fra sygehuset. Og det kan også være andre oplysninger om forudsætninger for de her sager. Det kan være fra de lokale socialforvaltninger. Vi mener, det er vigtigere, at vi får parternes udsagn, og at vi selv lader undersøge ved en børnesagkyndig undersøgelse betydningen af det her for barnet, og få barnet observeret af vores børnesagkyndige, som netop er erfarne på dette område. Det er altså ikke politiet, men en af statsamtets egne konsulenter, der undersøger, om en far er seksualforbryder. Og det er ikke anklagemyndigheden, der vurderer beviserne mod ham. Det er statsamtets jurister. I sidste ende er det også statsamtets jurister, der vurderer, om han er skyldig eller ej. Ja, så nogle gange må man konstatere, at fædrene er i virkeligheden nærmest retsløse. Eller man kan også sige, børnene er det, for det er jo sådan set dem, der går ud over, at de ikke får samvær med deres far. Det er jo børnene, der er taberen i sådan en konflikt. Finn Blomsterberg er der heller ikke særligt tryg ved situationen, da han bliver bedt om at deltage i en børnesagkyndig undersøgelse. Undersøgelsen forløber med, at der er en psykolog. Den forløber godt for mit vedkommende. Den får jo afdækket af, at der er ikke noget galt i mit samvær med min datter overhovedet. De siger isoleret set, når de siger isoleret set, der mener de, det de har set i det samvær, som der har været på hospitalet, og de hjemmebesøg, de har haft med mig, hvor jeg har haft min datter på samvær, der har jeg haft et godt samvær med min datter. Og det er også sådan, jeg altid har opfattet mit samvær med min datter. Københavns Amtssygehus i Gentofte finder ikke tegn på, at Finn Blomsterberg misbruger sin datter seksuelt. Men dermed er sagen ikke slut. Cirka en måned efter, erklæringen for den her børnesagkyndige undersøgelse ligger på bordet, for den var færdig den 19. april, der går de så til politiet og anmelder mig for incest. I forbindelse med politianmeldelsen af Finn Blomsterberg udarbejder morens psykolog endnu en erklæring. Hun udfærdiger nogle erklæringer efter den børnesagkyndige undersøgelse i maj måned 95, at jeg skulle have bidt min datter i skridtet, jeg skulle have tisset på hende, jeg skulle have puttet min tissemand ind under armen og lyde som en, der ude at løbe, jeg skulle lege læge med hende, og jeg skulle have bundet hende til sengen med armen til hver stolpe og benene til hver af de andre stolper. Advokat Jytte Thorbæk fortæller her, hvad hun mener om erklæringen. Det er jo fantastisk flot, det der med lige her, lige Jacobsen har. Ja, hun gør det. Dette bånd vender vi tilbage til. Peter Østrup passer sin lægepraksis, selvom han er beskyldt for incest. Beskyldningen er fremsat af hans tidligere samlever og hendes advokat i et brev til Københavns Statsamt. Af hensyn til sit arbejde som praktiserende læge, melder Peter Østrup sig selv til politiet, for at beskyldningen om incest kan blive efterforsket korrekt. Kort efter er han til det første møde med de konsulenter, der skal gennemføre den børnesagkyndige undersøgelse. Der fornemmer jeg, det er min subjektive fornemmelse, men jeg er selvfølgelig også påvirket af min tilstand. Jeg har gået rundt i flere år og været bange for at miste mit barn. De børnesagkyndige ikke er neutrale. At de går meget op i, at samværet skal reduceres, og at min måde at handle på er konfliktskabende. De børnesagkyndige opfatter det som konfliktskabende, at Peter Østrup har meldt sig selv til politiet. Han skriver derfor til statsamtmanden for at få de børnesagkyndige skiftet ud. Det mener under uden noget overraskende, at brevet fra statsamtmanden siger, at jeg formentlig ikke ønsker at medvirke i undersøgelsen. Hvor det formentlig stammer fra, det er ud i den blå luft. Jeg har ikke på et tidspunkt sagt, at jeg ikke ønsker det.
Alligevel har statsamtmanden bedt de børnesagkyndige om at komme med en foreløbig udtalelse. Og den foreligger den 25. hvor den gennemgås med moren alene, ikke med mig. Jeg aner intet om den. Jeg opdager den først, da jeg får den med posten i den 4. juni. Og i den står der, det helt katastrofale, synes jeg, både rent fagligt og også specielt det allervigtigste for også for mig, at samværet reduceres, nedskæres fra 5 dages normalt samvær hjemme hos far, det er hendes fødehjem, til 5 timer på 14 dage. Og nu skal det foregå på et neutralt sted, det vil sige et helt andet lokale, ingen af os kender, overvåget af 2. Peter Østrup, som ved en tidligere børnesagkyndig undersøgelse er erklæret egnet som far, og som tidligere er retten i Gentofte har fået tilkendt forældremyndigheden over sin datter, bliver nu, efter 1 time samtale med de børnesagkyndige, frataget retten til at være alene med sit barn. Vil du have din egen stol? Eller vil du sidde hos mor? Jeg vil sidde hos mor. Ja, det lyder også hyggeligt. Jeg var målløs. Jeg var simpelthen målløs. Dybt chokeret, og jeg fik ondt i brystet, og græd selvfølgelig, og dybt ulykkelig, ikke? Men så måtte jeg jo op til overpladen igen, fordi man skal jo i de her sager både gøre en bunke konkret, og så har man sine følelser. Det er svært at kombinere. Det er familieplejen i Rødovre, der skal stå for overvågningen. En uge før det første overvågede samvær skal finde sted, oplyser Københavns Statsamt, hvad overvågerne skal være opmærksomme på. Der foreligger forskellige udtalelser i sagen, der tolkes derhen, at barnet gerne vil se sin far, men hun har flere gange givet udtryk for, at hun ikke vil hen til ham. Barnet skal have mulighed for at være sig selv, ikke presses til noget, hun ikke ønsker, for eksempel at faren skifter hendes tøj ud med tøj, han selv medbringer, udklædning, sminke med mere. Så nogle informationer, hvor henter I dem fra? Det er informationer, som er kommet frem fra Nina-forældrene formentlig. Jeg har bedt om, hvad undersøgelsen egentlig går ud på. Hvad har statsamtet fortalt dem, at de skal undersøge? Skal de vurdere, eller skal de tolke? Eller altså? Det fremgår ingen steder. Der findes ikke noget opdragelse. Peter Østrup vidste altså ikke, hvilke oplysninger familieplejen i Rødovre havde fået om ham og datteren. Han vidste heller ikke, om statsamtet havde et specielt formål med overvågningen. Der vil i afgørelsen om, at der bliver overvåget samvær, Så vil man sige, at det er et overvåget samvær. Det vil sige, at man bliver observeret i alt det, man foretager sig. Man vil også få at vide, hvilket information, der er tilgået overvågeren fra statsamtet. Nej, fordi det foregår i al almindelighed telefonisk, så det vil man nok ikke mere præcisere, nej. Vil det ikke skabe alt andet end lige en vis usikkerhed hos den, der skal overvåges? Usikkerheden, det ved jeg ikke, det kan da måske godt være. Det er da godt, for vi skal overveje, om de procedurer er helt rigtige. Hvis man bliver involveret i en sag, hvor man skal deltage i et overvåget samvær, har man da krav på at få at vide, hvad overvågningen går ud på? Ja da. Jeg skal da vide, hvad det drejer sig om. Det vil sige, at statsamterne har pligt til at informere om, hvad det er, de har sat i værk, og hvorfor de har sat det i værk. Ja. Jeg sveder altid, før jeg skal derud. Og jeg har også tynd mave altid om morgenen, inden jeg skal derud. Det er, man skal til eksamen. Men heldigvis er sådan, når jeg først kommer derud, og jeg møder min dejlige datter, så glemmer jeg alt om nervøsitet og sådan noget, så er vi bare sammen. Peter Østrup er på vej til den børnesagkyndige undersøgelse i Københavns Statsamt. Her skal de børnesagkyndige konsulenter observere ham og datteren i en times tid. Vi leger sammen i cirka en time. Jeg har Lego-klodser og Barbie-dukker, og vi bygger op og laver have og kører med ambulance og alt sådan noget der med dukker. Ikke? Da hun så opdager, at far skal til at gå, så siger hun, far, jeg er sulten. Og så tager jeg har en madkasse med og mad med. Og hun spiser altså som en gravko, fordi hun ved, så længe hun spiser, så er vi sammen.
Og så spørger jeg dem, om hun dog ikke lige må se sin hund. Og det får vi allernådigst, da jeg tre gange rykker. De gider slet ikke svare på spørgsmålet. Så må jeg gå ud og hente den sammen med en af de børnesagkyndige ved bilen, og tage den ind i forhallen. Så kan hun hilse på sin hund i 5 minutter. Så spørger vi, kan hun ikke få lov til at følge den ud til bilen? Nej, siger den børnesagkyndige så. Så står der græder i døren og vinker farvel, da jeg går med hunden. Altså det er helt horribelt, den måde det foregår på. Hvordan sikrer I, at de børnesagkyndige undersøgelser, I sætter i værk, de har en ordentlig kvalitet? Det sikrer vi ved, at vi til Københavns Statsamt har knyttet på konsulentbasis nogle højt kvalificerede børnepsykiatere, børnepsykologer, og som jeg før har nævnt, også nogle socialrådgivere med en terapeutisk efteruddannelse og stor erfaring på børne- og familiebehandlingsområdet. Københavns Statsamt sikrer altså kvaliteten af de børnesagkyndige undersøgelser ved at have nogle højt kvalificerede konsulenter til at udføre dem. Resultatet af undersøgelserne danner så grundlag for Statsamtets afgørelser. Ja, jeg mener, det er klart utilstrækkeligt. Det bygger på synes jeg, alt for løst grundlag. Det kommer med alt for stærke konklusioner i forhold til den viden og indsigt, man har i barnets situation. Og jeg synes ovenikøbet godt, jeg kan tilføje, at jeg synes, det bærer præg af, at undersøgelsen er vurderet og bygger meget på en af forældreparterne. Så jeg vil sige, det er ikke objektivt, det er ikke neutralt. Det er heller ikke vurderet ud fra et dybergående hensyn til barnets interesse og barnets bedste. Peter Østrup klager over de børnesagkyndiges forløbige udtalelse. Den udtalelse, der har frataget ham retten til at være alene sammen med sit barn. Patientklagenævnet udtaler efterfølgende, at det havde været hensigtsmæssigt at forsøge at indkalde ham til en samtale mere. Og nævnet mener også, at de børnesagkyndige burde have gennemgået erklæringen med ham. For Peter Hagen er situationen den, at Nordjyllands Statsamt har suspenderet hans samvær på grund af incestanklagen. Han er meldt til politiet. Morens praktiserende læge har skrevet, at han er sindssyg, og han har ikke set sit barn i over et år. Da der er gået et par uger, finder jeg for egen drift ud af, at politiet slet ikke rører den her anmeldelse. I Peter Hagens sag mener politiet altså ikke, at anklagen om incest kan holde. Derfor afslutter de sagen. Jeg skal ikke lægge skjul på, at samtidig så føler vi jo, at vi bliver brugt i et spil omkring samværsret med børn. Og det er jo heller ikke vores opgave. Hvordan er det, at du føler, at I bliver brugt i de her sager? På den måde, at det er i de fleste tilfælde mødre, der anmelder, at deres børn har været udsat for seksuel misbrug fra farens side. Og hun kæmper for at få det samværsret bragt til ophør. Og så forsøger hun at anmelde det til politiet. Og det er sådan nogle tilfælde, vi føler, at vi bliver misbrugt. Nordjyllands Statsamt vurderer, at selvom politiet har afsluttet sagen, så skal der gennemføres en børnesagkyndig undersøgelse. Statsamtet beslutter samtidig, at Peter Hagen ikke må være sammen med sit barn, før den børnesagkyndige undersøgelse er afsluttet. Der går 4 måneder, før undersøgelsen kommer i gang. Jeg kan godt forstå, når der kommer sådan en anklage, at man nok er nødt til at starte med at suspendere samvær, fordi det er først og fremmest barnets tarv, det drejer sig om. Og hvis der er sådan en mistanke, så er man nødt til at undersøge det. Og selvfølgelig skal man ikke belaste barnet med at se en person, der måske har forøget krænkelsesår for det barn. Det går bare for langsomt med at undersøge det. Hvis man ser på jeres sagsbehandlingstid, hvordan vil du så betragte den? Der er nogle enorme udsving. Det var lige fra 5-6 uger, og så til omkring et år. Er det ikke i sig selv konfliktoptrappende i de her situationer? Jo, det skaber uvished hos parterne i hvert fald. Det tager altså 4 måneder fra Peter Hagen er beskyldt for incest, til den børnesagkyndige undersøgelse kommer i gang. Der går så 7 måneder, før undersøgelsen er afsluttet, og Nordjyllands Statsamt kommer med en afgørelse i sagen. En sagsbehandlingstid
på 11 måneder. Jeg vil sige for det første, at når det tager så lang tid, som det gør, så medfører det en utrolig usikkerhed for barnet. Det medfører også, at barnet jo gradvist mister kontakten med den ene forældrepart, som man jo så bliver forholdt kontakten med i den lange periode. Barnet mister måske også troen på, at det her nogensinde kan blive godt igen. Og jeg vil ovenikøbet også sige, at en af de sager, jeg har kendskab til, der er det min opfattelse, at barnet gradvis bliver nedbrudt. Barnet bliver psykisk lemlæstet af den behandling, det er udsat for. Efter Nordjyllands statsamt har suspenderet Peter Hagens samvær, forsøger han at få statsamtet til at etablere et overvåget samvær, for ikke fuldstændig at miste kontakten til sin datter. Jamen, jeg fik at vide, at de ville afvente en børnesagkyndig undersøgelse. Det er altså resultatet af den børnesagkyndige undersøgelse, der kommer til at bestemme, om Peter Hagen og hans datter har en fremtid sammen. Hvilket krav kan man som minimum stille til sådan en undersøgelse? Ja, hvis vi taler om den klassiske kombination, en far, en mor og et barn, så holder jeg personligt fast på, og det er faglig begrundelse, at man skal tale med hver af disse individer mindst en gang alene. Plus, at man skal have barnet sammen med henholdsvis far og mor mindst en gang. I forbindelse med undersøgelsen så du på noget tidspunkt dit barn? Nej, jeg har ikke set mit barn i 15 måneder. Grunden til, at undersøgelsen ikke opfylder kravene, er, at Lotte og hendes nye mand ikke vil udlevere barnet til de observationer, hvor hun skal være sammen med sin far. Vi skulle ikke forberede hende på noget. Hun skulle bare køre sig ind til hans kontor, pludselig konfronteres med Peter, som hun var så bange for, og stadigvæk havde mareridt om. Og i det hele taget, hver eneste dag tryglede, som ikke godt ville passe på hende, så hun ikke blev udsat for ham igen. Og så bare udsætte hende for ham uden videre. Det kunne vi ikke være med til. Hvad gør du, hvis du bliver bedt om at lave en undersøgelse, og du ikke kan få lov til at se far og barn sammen? Så siger jeg, at jeg kan ikke foretage en faglig, troværdig undersøgelse, medmindre jeg får lov at se faren og barnet sammen. Og hvis mor nægter det, så siger jeg, det må myndighederne sørge for, at hun går med til den del af undersøgelse, ellers kan man ikke lave det. Jeg kan ikke udtale mig om en far og et barn, uden at have set dem sammen. Det er alfa og omega af en gedin undersøgelse. I Peter Hagens tilfælde lægger den børnesagkyndige der heller ikke skjul på, at undersøgelsen er mangelfuld. Han skriver: observationer af faren og Solvej har ikke kunnet finde sted, i det moren har modsat sig en sådan undersøgelse under de normale konditioner. Derudover gennemgår han de observationer og samtaler, han har haft. Han lægger også meget vægt på at undersøge de påstande, som morens praktiserende læge er fremkommet med, nemlig at Peter Hagen skulle være sindssyg. Om disse påstande skriver han: ved min undersøgelse kan jeg konstatere, at faren ikke lider af nogen sindssygdom eller alvorlig karakterafvigelse. Hans personlige fremtræden er præget af nogen egocentricitet, og han kan i sin façon virke noget brysk og ret haverisk. Til slut anbefaler han, at Peter Hagen får et almindeligt samvær med sin datter. Men han mente, og det mente jeg så også, det jeg havde sagt til ham, at det burde være overvåget det første halve års tid, af hensyn til, at moren skulle få tid til at vende sig til. Ikke så meget barnet, det skulle nok komme hurtigt. Morens praktiserende læge, der i en erklæring til statsamtet havde kaldt Peter Hagen for sindssyg og ude af stand til at klare sig selv, fik en alvorlig påtale fra patientklagenævnet, med en indskærpning om, at han i fremtiden udviser større omhu i sit virke. Efter undersøgelsen beslutter Nordjyllands statsamt, at Peter Hagen forløbig skal have 8 overvågede samvær af 6 timers varighed. Lotte og hendes nye mand beslutter at anke statsamtets afgørelse til civilretsdirektoratet og ikke at udlevere barnet til nogen af disse samvær. Jeg skrev samtidig så et brev omkring 11. september til civilretsdirektoratet om, at for det første, hvis mors advokat fik et møde med dem, så ville jeg godt have lov at være med til det møde. For det andet, hvis de påtænkte, hvis de så meget som overvejede at lave statsamtets afgørelse om, ville jeg også have et møde med dem.
En måned senere kommer afgørelsen fra Civilretsdirektoratet, uden at Peter Hagen har haft mulighed for at komme til ord, hvilket klart er i strid med forvaltningsloven. Jeg tør ikke sige, hvad der er årsag til, at der er i en konkret sag at gå en måned. Men det er selvfølgelig klart, at for overhovedet at kunne tilsidesætte partshøringsregler, så er det, fordi der skal træffes en afgørelse hurtigt. Og hvis det behov for at træffe afgørelser hurtigt ikke er der, så skal man selvfølgelig også følge forvaltningslovens regler også at partshøre. Men det gør direktoratet altså ikke i denne sag. DR-dokumentar har kendskab til flere eksempler, hvor Civilretsdirektoratet undlader at høre den ene af parterne, når direktoratet træffer afgørelser. Jeg kan kun sige, at jeg vil ikke komme ind på konkrete sager. Det er vores aftale, vi ikke skulle ind på konkrete sager. Det vil jeg simpelthen ikke. Civilretsdirektoratet beslutter at suspendere Peter Hagens ret til at være sammen med sit barn. Direktoratet mener, at det er nødvendigt at få foretaget observationer af Solvej og Peter Hagen sammen. Han er altså havnet i den situation, at fordi moren har nægtet at udlevere barnet til observationerne med ham, så er undersøgelsen blevet underkendt, og han skal begynde forfra. Det var rejsefuldt. Jeg blev rasende, simpelthen. Jeg har råbt temmelig højt, for at sige det mildt. Det var dybt fortvivlende, simpelthen. De børnesagkyndige ankommer her til Peter Østrups hjem. Disse optagelser er lavet med skjult kamera. Domstolene har jo sagt kendelser om, at vi ikke må vise optagelser med pigen, selvom hun er sløret. Peter Østrup har også en bisidder. Det er kvinden nederst i billedet. Det er en kunstig situation. Helt, helt klart. Og derfor er det, at vi benytter os af særligt erfarne og uddannede folk til at foretage de observationer. Peter Østrup og hans datter har det tilsyneladende godt sammen. Det lægger de to børnesagkyndige, der heller ikke skjul på i deres endelige udtalelse. De skriver... Så vil folk, der ikke har den store erfaring i at observere og vurdere samtaler og samvær i situationer som den aktuelle, formentlig have svært ved at se problemer for barnet i samværet med faren. Det er årsagen til, at de børnesagkyndige ikke lægger vægt på andet end deres egne observationer. Børnehaven har beskrevet forholdet mellem far og datter som godt. Det samme har overlæger professor Niels Mikkelsen, der i sin erklæring skriver: Jeg har oplevet barnet som en helt normal pige, ovenikøbet kvik og personlighedsmæssigt robust, og med en uproblematisk kontakt med sin far. DR-dokumentar har bedt psykiateren Svend Rasmussen, der kender Peter Østrups sag, om at se de 3 timers optagelser og analysere undersøgelsen. Det er det formelle grundlag for en undersøgelse, og der er også nogle resonemanger. Men resonemangerne er skæve, og der er personkarakteristik af faren, som så nok ikke skal have forældremyndigheden eller have ret til at være sammen med barnet, i hvert fald ikke ret meget, og han er beskrevet ekstremt usympatisk, hvorimod moren overhovedet ikke er beskrevet. Det er altså svært for andre, herunder andre eksperter, at se problemer i Peter Østrups samvær med sit barn. Men det kan de børnesagkyndige. Faren var dog samtidig flere gange synlig nervøs. At Peter Østrup skulle være nervøs, bygger de børnesagkyndige på 2 observationer i hans hjem. Faren virkede under madlavningen nervøs og spildte blandt andet ketchup på sit tøj. Af vores optagelser fremgår det ikke, at Peter Østrup spildte ketchup på sit tøj.
Videre skriver de. Også under måltidet virkede faren nervøs og spildte dansk vand ud på bordet. Nej, det var ikke mig. Jeg er ikke engang først. Man fremhæver, at faren er perpleks, er nervøs og er klodset og sådan noget. Og så illustrerer man det ved, at han for eksempel spilder sodavand ud over et bord. Og når så man ser den pågældende sekvens, så åbner han i sig bare en flaske, der står lodret på bordet. Og det er en varm sommerdag, og flasken har formentlig været rystet rundt, og så syder det ud over alle bredder. Og det er jo ikke særlig klodset i og for sig. Så det er en ejendommelig, tendentiøs beskrivelse, at han skulle være særlig fummelfingret eller særlig anspændt. De børnesagkyndige beskriver altså Peter Østrup som nervøs. Det sker ud fra to konkrete observationer. De er begge forkerte. Og det er ikke de eneste observationer, som beskrives fejlagtigt. Faren stod og ventede udenfor og gav straks knus og kram, hvorefter barnet blev båret ind i lejligheden. Da barnet ville dække bord til pizzaen, kom faren både med bemærkninger om, hvor længe siden det var, at han havde siddet ved spisebordet og spist, i stedet for sofabordet, som faren havde foreslået. Ja, vi kan da godt sætte dig ved spisebordet. Altså, kan vi komme ind på det? Det er jo et spisebord. Ligesom han forklarede, at dækkesservietterne var klistret helt sammen, da det var længe siden, de var blevet brugt. Ingen af disse beskrivelser stemmer overens med vores optagelser. I deres undersøgelse konkluderede de børnesagkyndige om forholdet mellem far og datter. Barnet virker således ikke direkte angst eller afstandspræget til faren, under samværet. Så ser man jo en glad lille pige, der løber og leger med sin far, og de har det åbenbart skægt sammen. Og så bemærker man rapporten, at barnet er ikke direkte bange for faren. Men det rent sprogligt eller logisk må man jo mene, at hvis hun ikke direkte er bange, så må hun jo være bange på en anden måde. Og derfor bliver helhedsindtrykket, når man har læst rapporten, bliver alligevel, at der er noget i vejen, at det i sig var bedst, om pigen ikke så faren eller noget den retning. Peter Østrups bisidder, Nadja Kløvedal Reik, der har fulgt undersøgelsen på nærmeste hold, beskriver den som fejlagtig, mangelfuld og uden faglige begrundelser for de fremdragelser, som undersøgerne har lagt vægt på. Ja, mit overordnede indtryk det er, at det ikke er nogen undersøgelse i ordets almindelige forstand, men at man har indhentet nogle forskellige samtaler, hvad der ellers måtte indgå som rent formelle ting, og så har man konkluderet det, som man i og for sig har ville hele tiden. Hvordan vurderer du kvaliteten af sådan en undersøgelse? Jamen, den kan jo kun være dårlig, eftersom den giver sig ud for at være en undersøgelse uden reelt at være det. Men ikke, at det er en undersøgelse, men det er et postulat. Hvis ikke man får suppleret rapporten med den filmoptagelse, som jo var et helt tilfældigt bifænomen, så ville man jo ikke have nogen mulighed for at korrigere det. Det er jeg glad for. Vi ville gerne have interviewet de børnesagkyndige om deres undersøgelse, men de har ikke ønsket at medvirke. Københavns Statsamt, der har set et fyldigt uddrag af optagelserne, har heller ikke ønsket at kommentere de mange fejl i undersøgelsen.
Den børnesagkyndige undersøgelse i Finn Blomsterbergs sag er afsluttet, og Københavns Amts sygehus i Gentofte har konkluderet, at der ikke er tegn på, at han skulle have misbrugt sin datter. Alligevel er han blevet meldt til politiet. Overgrebene skulle have fundet sted hjemme hos Finn Blomsterberg, hans nye kone Tina og deres tre piger. Føler du også, at de anklager påvirker dig? Ja. Fordi selvfølgelig er vi hjemme, hver gang hans datter var hos os. Og jeg har læst et brev fra Jytte Torbæk, hvor hun skrev, at ingen valgte, hvad skete med da hun er hos os. Og jeg sagde til Finn, at jeg er her. Selvfølgelig jeg har set hun hver gang hun er her. Og jeg kunne ikke tænke at bare stå tilbage, hvis han har gjort noget og sige en ting. Politiet mener ikke, at der er hold i incestanklagen og afslutter sagen. Men i forbindelse med sagen får Finn Blomsterberg ved en fejl udleveret et bånd fra morens telefonsvarer. Af båndet fremgår det tydeligt, at advokat Jytte Torbæk mener det alvorligt, når hun anklager Finn Blomsterberg for incest. Ja, hej. Det var jo herligt, det jeg hørte af det, Jytte Torbæk. Nu skal du, jeg tror, det er det bedste, jeg går ud sammen med lægeerklæringen. Fordi jeg kan jo ikke tage bestemmelser om noget som helst. Og hvis du lønner, at jeg anmelder ham, bliver anholdt på fredag, så vil det jo være helt fint. Hvis man som advokat opfordrer en klient til at indgive en falsk anmeldelse, så er det jo i sig selv strafbart. Vil du mene, der er tale om en falsk anmeldelse i det her tilfælde? Imod Finn Blomsterberg? Jeg er helt afgjort. Jeg kan selvfølgelig også prøve at få den aflyst, med den begrundelse, at du er syg. Men den vil du ikke op, den lugter lidt varmt væk, så det er måske nemmere, at jeg bare går derud, som jeg startede med. Men du kan godt sige, at hvis man opfordrer, som advokat opfordrer en klient til at lægge sig syg, så er det jo i strid med hver god advokatskik. Og det ville jo selvfølgelig få konsekvenser, hvis man gjorde noget sådan. Det er jo fantastisk flot, det der med lige Aline Jacobsen har kunnet gøre det. Det som psykolog Lene Jacobsen så fantastisk flot har kunnet gøre, er at udfærdige den erklæring, der beskylder Finn Blomsterberg for at misbruge sin datter. Vi vil gerne have interviewet advokat Jytte Torbæk, om denne fremgangsmåde er normal i de samværssager, hun er involveret i. Men Jytte Torbæk har ikke ønsket at medvirke i dette program. Ingen af de tre sager er afsluttet i dag. Peter Østrup har fået samvær med sin datter. Han er nu sammen med hende hver tredje weekend fra fredag eftermiddag til mandag morgen. Moren forsøger stadig at få reduceret hans samvær. Peter Hagen er nu i gang med en ny børnesagkyndig undersøgelse. I den forbindelse har han set sin datter for første gang i halvandet år. Finn Blomsterberg har ikke set sin datter siden 1995. Statsamtet har lige besluttet at give ham normalt samvær hver anden weekend, men moren har nu forladt Danmark. Hvor lang tid vil du fortsætte med den her sag? Se, det er jo et af de gode spørgsmål, som jeg har i hele forløbet stillet mig selv mange gange. Hvad skal jeg egentlig gøre? Hvad er det rigtige at gøre? Og den måde, jeg ser det på det, jeg vil gøre det, at jeg vil være på en eller anden måde synlig i min datters tilværelse. Og lige deroppe, jeg skal lige 2 sekunder. Hvis man bruger tilstrækkeligt mange midler i de her sager, så vinder man. Det kan godt lade sig gøre. Det forudsætter, at den person, som gør det, har en meget speciel personlighedsstruktur. Den person er ude af stand til at se andres behov og finder altid
skyld eller årsag til det, der er sket hos andre end sig selv. Vil du betegne den person som værende egnet til at varetage barnets tarv? Det tør jeg ikke sige. Jeg siger, det er en person, der ikke er i stand til at samarbejde om et samvær, respektere barnets ret til at have kontakt med den anden af forældrene. Jeg vil ikke være i stand til at sige, om den mor på andre måder på udmærket vis kan tage vare på sit barn. I disse sager har myndighederne pligt til at sørge for, at barnet har kontakt med begge forældre. Danmark underskrev nemlig FN's børnekonvention i 1991, og i konventionen står der, at et barn har ret til to forældre. Og hvis børnekonventionens ord skal tages for pålydende, at vi skal tage et udgangspunkt i barnets tarv, så vil jeg sige, at en række af de sager her, hvad angår den tid, vi bruger på dem, og hvad angår, at børn bliver kastebold i et system, der må jeg sige, så overholder vi ikke hensyn til sammenhæng i børns liv. Formanden for Børnerådet mener altså ikke, at Danmark lever op til FN's børnekonvention. Og han mener, at det skyldes, at statsamterne og civilretsdirektoratet håndterer disse sager forkert. Vurderet fra min synsvinkel, der mener jeg ikke, at de har et tilstrækkeligt grundlag, og jeg mener egentlig heller ikke, de har tilstrækkelige forudsætninger. For hvis det er juridiske paragraffer, og det er enkle håndterbare kategorier, man bedømmer ud fra, skal der være tale om samvær, skal der være tale om overvåget samvær, skal der være begrænset til en halv eller en hel time eller lignende, det er jo så utrolig vigtige ting i et barns liv, som her afgøres ud fra, jeg kalder det et lidt mere eller mindre overfladisk grundlag, og så ud fra en forståelsesramme, som er inden for juridiske kategorier. Og jeg tror ikke, det er til barnets bedste. Det vil sige, at det du lægger op til, det er, at man simpelthen flytter håndtering af de her sager fra statsamterne? Men jeg tror ovenikøbet, jeg kan sige, at jeg synes, det er nødvendigt,